Ah, il est bien. Oh yes. Hvordan fanden er det, man lægger sig ned? Altså nu? Hæk, nu må vi lige... Åh oh, nej, den slutter. Nej, jeg skal nå at se, hvordan man lægger sig ned. Lol. Okay, på sæt ligger du den ned. Key bindings. Sprint, ikke hold. Du skal ikke... Helvede. Er der ikke en sprint tokle? Crouch, tokle, control, yes! Nej. Okay. Crouch, hold, det... Den skal forsvinde. Hvordan fjerner man den? Okay, sådan der. Og prone. Nej, det skulle være control, der er prone. For helvede! Det må jeg sgu lige få lavet. Det der lort. Det er lort. Lol, jeg ved ikke engang, hvor mange kills jeg lige fik. Åh, hvad? Sådan skal være. Vil du noget? Yay!